Så er du klar? Ja, den ligger bare og kører. Den ligger bare og kører hele tiden. Det skal den. Mikrofonen der. Ja, det er så, vi kan få koderpenge. Ja, præcis. Uanset hvem der hører det, så får vi koder, fordi vores nummer... Uopførsel i radioen. Ja, den er god nok. Det skal nok komme, det garanterer jeg for. Nå. Velkommen til Hønia, Brock, Tak skal jeg have. Malte. Dig kender vi jo alle sammen, men du har jo taget 2 helt nye mennesker med. Altså, der har virkelig været udskiftning på banesiden her. Ja, det må man sige. Giv mig lige en lille lowdown, bare sådan, hvad der er sket, siden vi er kommet hertil. Ja, altså... Uden at gå i detaljer, men bare sige, der må jo være nogle bevægelser. Der har bare været en udskiftning, altså kan man sige. Jeg har jo stadig ham Lukas, der spiller trommer lidt med sådan på sidelinjen, ikke? Og vi har lige indspillet en plade. Men jeg tror bare, det var sgu bare ikke lidt match der med de andre. Det er jo livet og fair nok og alt sådan. Sådan er det at spille musik. Det sådan er ligesom at have en kæreste. Ja. Og det er jo altid lidt mærkeligt, når det er nogle gode kammerater og veninder og sådan noget. Men lige nu, der er jeg den faktisk selv lidt. Og så har jeg Pau og Mads med i dag, og hvis jeg er heldig, så har jeg dem måske også med næste gang. Altså jeg vil sige, Hvis vi er heldige. Jeg har set Malte og Høni, og jeg har set dem i mange konstellationer igennem tiden. Men den, hvor jeg har set den mest træfsikker, det var faktisk den trio, jeg lige så dernede, hvor der bare var fuld knald på. Der var ikke no nonsense pis, og der var ikke noget med, så skal vi lige huske at gøre det her. Nå, hvis vi gør det, så gør vi det, hvis vi ikke gør det. Det var det, der var i den. Der var virkelig god fucking energi. Og så må jeg bare sige, de rammer ind, ikke? De rammer fucking på et, ikke? Der er ikke noget pis, vel? De kan godt spille, ja. Er du sindssyg? Hvor lang tid har I spillet sammen nu? Som den her trio? Jamen, 6 timer eller sådan noget? Nej, det tror jeg er højt. Det er faktisk højt sat. Det tror jeg er højt sat. Vi spillede sammen. Vi havde første øver i mandags. Er det rigtigt? Ja. Hvad bane kommer du fra? Jamen, jeg har spillet rigtig meget med Rebecca Lou. Hun var sidste år, Ja, lige præcis. Ja, vi har både været nede på den store, og så var jeg også for, den kan jeg nemlig godt huske, det var en rigtig fed koncert, lige før hun blev helt stor. Ja, præcis. Hvad ellers? Jamen, så har jeg spillet med nogen, der hedder Electric Elephants i nogle år. Så sådan noget totalt psychedelic 70'er, blandet med noget 90'er grunge. Okay. Nå, så derfor, der kan man godt se, der kommer ligheden imellem afsmitningen på masser af jer vil snakke lige om, at det der med, vi har ikke øvet særlig meget, men vi kommer alle sammen lidt det samme sted fra, og spiller masser af rock og punk, og trives godt i det her med ikke at have nogen backtracks. Og netop som du siger, no bullshit, og ikke noget filter, og vi kører bare. Det virker fucking godt, da. Hvad med dig? Jamen, jeg spiller i Halshug. Ja, og jeg spiller det kender vi jo. Det er rigtigt, mand. Det er rigtigt. Nu kan jeg jo godt genkende det, når du ser det. Og jeg spiller i Riverhead, og så spiller jeg med Bleeder, Peter Peters Bleeder også, ja. Og nogle andre, Christian Hede spiller også med. Jeg spiller meget forskelligt, ja. Er du galt? Du har meget diversitet i din stil, må jeg sige. Du slår fantastisk trommer. Det må du ser, når han spiller salsa. Ja. For real? Nej. Det kan han godt, det kan han godt. 100%, altså jeg kunne godt høre, at det var en mand, der kunne tæske nogle kedler ordentligt dernede på den rigtige måde, ikke? Virkelig. Altså, lille trommeslaget, det lød bare perfekt. Slå hårdt og ramme rigtigt hver gang. Ja, det er det, der er fucking vigtigt. Det er det få, der kan. Og i den genre, I spiller her nu, der er det bare alfa og omega, især når man er en trio. Hvad er planerne lidt for fremtiden nu her? Fordi jeg ser jo som en sammentømret trio og spiller sammen i 4 timer. Det synes jeg er imponerende, faktisk. Ja. Altså, alle andre sagde det samme dernede. Ja. Alle har været helt vildt ekstatiske og sagt, kæft, det er godt. Men altså lige nu, jeg har jo faktisk slet ikke booket nogle koncerter eller noget efter alt det der med at et brud med bandet, fordi jeg prøvede jo at gøre det til et band, selvom det jo ligesom var mig, der er den, lidt ligesom med Molly, der var det jo også mig, der er den, eller var den, og så havde jeg jo Mathias og Tobias med dengang, som også lavede et kæmpe stykke arbejde, men det var stadig ikke mig, der var den. Det var dit ansvar, det hele, det var dig, det hele hænge på. Og det er lidt der, jeg er kommet hen til igen, men på en bedre måde, hvor jeg hviler lidt mere i det, ikke? Måske også har nogen, der måske tager noget ansvar på en anden måde og løfter lidt mere op der, hvor du har brug for, at der bliver løftet også. Og lige nu laver jeg bare en plade, eller jeg har lavet en plade. Og heller ikke er sådan præsentøs, at man bare siger 1, 2, 3, 4. Jamen lige præcis. Det er fucking, jeg talte med din far lige ned efter, han sagde, at de taler for meget mellem numrene, så nu lukker du røven. Det var fucking ikke Ramones, vi taler om. Og det er jo en af de ting, jeg godt kan lide, at I havde en god kontakt til publikum. Altså, det havde I. Det er jo Mal, det er jo, altså han er jo god til det jo. Ja.
Men I havde også den, I kunne spille op imod hinanden, ikke? Der var den der, I havde den der fucking energi, ikke? Hvor man ser alle andre bands stå på en scene, så bliver de staccato, og alle står på den samme firkant, ikke? Det er der krydset er, nu må du ikke rykke dig, vel? Men vi har jo også hver især spillet ekstremt mange koncerter. I er meget under hesten, altså, det er helt sikkert. Ja. Men det er jo også det, der er fedt, og det er også derfor, jeg har det sådan, at lige nu har jeg det fint med at være alene, eller hvad man skal sige, i gåseøjne, og så ligesom kunne hive drengene ind. Altså have nogle rigtig gode venner, jeg kan trække ind, ikke? Og nogle gange så er Mads ude og spille med noget andet, og det er Pau også, og så må jeg jo finde på en anden løsning. Og det er jo bare sådan, det er lige nu. Altså. Ja, ellers så må vi jo bare finde ud af, hvordan det er, de indfrier, der kommer nogle ordentlige tariffer ind i, og sådan noget. Så kan alle spille musik. Så kan alle kraftedeme at spille. Det lover jeg dig for. Hvad, altså, sådan, lige nu er det her, og I har ikke nogen job på plakaten. Jeg spiller i Ungdomshuset på søndag alene. Okay. Som opvarmning til brasiliansk hardcore band. Der har du tænkt dig rigtig meget sing-along? Eller Der har jeg tænkt mig at gøre det så følsomt som muligt, så der kommer så stor kontrast som muligt. Men det er fordi, at jeg har fælles venner med de der brasilianere, fordi jeg var jo i Brasilien med Molly. Ja. Så ville de gerne have Molly til at spille, og så var det, Molly spiller ikke mere. Men jeg har et nyt band, måske kan vi spille, og så kunne det ikke passe ind, og så var jeg sådan, jeg kommer bare alene. Og så er det bare det, vi gør. Hvornår kommer næste plade? Det vil sådan realistisk set starten næste år, eller sådan noget. Okay. 10 sange, som er indspillet af en, der hedder Henrik, som spillede trommer i Strawberry Slaughterhouse, og har lavet plader i Sound City og i sit studie i Vandløse. Og, altså, han har lavet mange plader og er virkelig, virkelig dygtig. Og vi havde en virkelig god kemi. Så det var noget med, at jeg bare skrev sange, og så optog han ligesom bare. Okay. Mega fedt flow. Skrev nærmest halvdelen af sangene, mens vi ligesom var i gang. Og sådan, der også skulle der en sang der, og super fedt forløb. Jeg tror aldrig, jeg har været så glad for at lave en plade, som jeg har med den her. Den er virkelig... Og den er meget ærlig, den er sådan lidt nøgen nogle steder. Der er ikke der var et par af de nye numre her med. Der var i hvert fald 4, jeg tror bare kun, jeg sagde noget 2 gange. 6 nye numre. Ja, eller 6. Ja, fordi der var mange, hvor jeg sad og tænkte, den synes jeg da ikke, jeg har hørt før, den der... Der var 4, man kunne, og så 6, man skulle lære. Ja, ikke? Ja, sådan, ja. Masserne var med helt i starten. Ja. Jeg hørte, da jeg faktisk havde fået et lokale igen over den anden side. Ja. Og så prøvede vi lidt, men så var der simpelthen, jeg kan ikke huske, hvad fanden... Det var Bleeder Group garanteret, der skulle bruge ham hele tiden. Pede der genre havde det. Ja, men jeg ved ikke. Jeg tror måske bare... Jeg kan ikke huske. Mads synes bare, det var noget lort, og så kørte han... Nej. jeg synes bare, han var pissig. Men det var også mærkeligt. Det var jo også, at gik for at være Molly, og egentlig ville jeg gerne have, det lidt var Molly stadigvæk der. Men jeg tror også, vi mødtes, og så spillede vi jo bare Nirvana covers. Ja, det gør vi også. Ja, det er rigtigt. Det har Malte spillet i mange år. Det var sådan, vi startede med at høre Malte. Ja, det var det. Jeg vil også sige, halvdelen af de øver, vi har haft her, de har jo også bare været brugt på at jamme alt lige fra Nirvana til fucking Hotel California. Beatles, jeg husker du... Drive My Car, hele Drive My Car med Beatles. Når Malte han først kommer i gang, så stopper det ikke. Ja. Så stopper det ikke der. Nej, men man kan godt høre, hvor alle de musikalske inspirationer kommer fra og trækker, ikke? Og det er jo det, der er så fedt, altså, som jeg også sagde. For mig, og jeg har hørt alle banen, der har været hernede indtil videre i dag og i går. Og for mig har det været den bedste koncert, der har været. I ved fucking, hvordan man spiller musik, fordi I ved godt, her, nu skal guitaren bare holde sin kæft, og så skal bassen, trommerne køre fucking drivet her. Og så skal du gå frem og spille lidt dejligt på mikrofonen. Og det ser jeg jo bare så mange bands, der ikke gør. Fordi de er så programmeret i forvejen, så her, og så har vi alle 4 på samme tid hele tiden, der ikke er det der. Det var altså en fornøjelse, og det hørte jeg fra flere dernede. Jamen, det er godt. Et rigtigt band, ikke? Ja, et rigtigt band, der har spillet sammen i 4 timer. Ja. Men det er nemt at connecte, kan man sige. Ja, altså, vi har mange af de samme. Og jeg har jo også spillet lidt med Pau i Rebecca på et tidspunkt, der havde vi jo 15-17 koncerter, hvor jeg også ligesom bare hoppede ind, og det var også, at jeg spørger Pau, fordi dengang, der var det også bare sådan, når jeg kom ind i banen, så var det bare sådan, det var før Rebecca, det var før hendes nye album kom, så det var stadig den der rockperiode, og spillede bare, og Lukas var også med, ham der spillede trommer og sådan noget, så det var bare, og det klikkede jo bare. Klikkede bare, ja. Fuldstændigt. Og sådan er det jo også med Mads, vi hygger os også bare. Vi klikker også som personer sammen, det kan man og også bare mærke, I har det godt i hinanden. Hvis man er trygge ved hinanden, og det er alt sådan noget. Så tør man meget mere. Ja, så er det også bare nemmere at fucking bare gøre det. Og det er også, Malte han er jo trommeslager. Altså, det kan godt være, han er guitarist, men jeg tænker, at... Har du hørt Dinosaur Machine også? Der skriger han også lidt. Ja, det gør jeg. Det er jo det, så det er også sådan...
Ham skulle jeg skulle hilse for Rasmus forresten mange gange. Tyrol. Og sige, hey, fucking, kør det fucking geek. Sådan. Det vidste vi jo godt, der ville ske alligevel. Undskyld, jeg lige fik gang. Personlige hilsner er meget vigtige i musikverdenen.